fra Skive. Ja, det er mig. Jeg har altid ønsket mig at komme op i sådan et lille fyrtårn. Så det er det, vi skal i dag. Så kan det være, der går et lys op for mig. Ja, kom. Kom. Dejligt. Hvad tør åbner det hele? Hvis man lige drejer til højre her, så kan man komme ind og se en fugleudstilling. Ja. Ja, den skal I komme ind og se, når I nu kommer op. Nå, nu vil jeg hoppe op i tårnet, som er et fyrtårn. Og afsted det går, så er det opad. Ja, der er ekko herinde. Hallo! Ja, kan man lige få en lille smugkig? Vi har været højt oppe. Jamen, vi skal højere op. Nu er det ved at nærme sig. Måske. Nej, det blev ved. Og ved. Og ved. Altså. Kan det blive ved? Det er ligesom om gangene bliver smallere og smallere. Ligesom en snegl. Men nu kommer der noget gult. Og en kaptajn. Han har jo taget min telefon. Men jeg kan slet ikke forstå, det er faktisk lidt koldt herinde. Og de har tændt op i brændeovnen. Ja, så skal vi lige op ad den sidste her, tror jeg. Fine rundtrappe, og vi skal vaske på hovedet. Nu kommer vi op ad maskinrummet. Wow. Her kan man rigtig se den ting, der får tårnet til at dreje rundt. Eller, nej, Julie, hallo. Det er jo ikke tårnet, det er jo kun pæren. Ja, Jule, brug pæren. Ja, hej. Jeg sidder fast. Jeg skal lige... Maven også, skal I klemme nu? Nej. Det lykkes. Der er langt ned. Det er jo ligesom at sidde i kanen. Jeg holder lige ved. Ja. Ja, her kan man faktisk se rigtig langt. Så har man den store pære her, som faktisk ikke er så stor. Men det er masser af glas derinde, der reflekterer lyset, så det giver et skarpt blink eller lyskegle. Ja! Der er en pæn udsigt herop, og man må ikke løbe. Nej, Julie, jeg skal nok lade være. Her på Lodbjerg Fyr er der faktisk en fantastisk udsigt. Man kan se Vesterhavet, man kan se klitterne. I den retning der, der har vi Skotland. I den retning der, der har vi Norge. Den her lille tur er i hvert fald alle pengene værd. Her har vi givet 30 kroner for at komme herop i. Og så er der en lille udstilling nedenunder med forskellige fugle, som lever her i området. Tak fordi I så med. Så vil jeg nyde aftensolen. Solnedgangen går ned i Vesterhavet. Ja, altså, den går ikke ned i det, men altså, ja, den svømmer bare lidt. Ja, nå, hej! Der er langt ned.
fra Skive.